Hej, vi har lavet det her forsøg med isens smeltevarme, og vores formål med det her, det var at bestemme isens smeltevarme. Og den måde, vi udførte vores forsøg på, det var, at vi havde et kalorimeter, som havde en kendt mængde vand med en bestemt temperatur, som vi målte fra start af. Og så havde vi et par isklumper, der så skulle være 0 grader, da vi tilsatte det i vandet. Og efterfølgende skulle vi røre rundt i isen, indtil det ligesom så var smeltet. Og da det så var smeltet, der skulle vi tage sluttemperaturen. Og så efterfølgende bestemme massen af isen. Og man kan se her, at vi startede med vores bøtte. Og så vores bøtte med vand. Som vi så minus for at få vores massen af vand. Og også vores masse med is. Og så havde vi vores starttemperatur og vores sluttemperatur. Og så startede vi allerførst med at tage den her ligning, der hedder E modtaget lige med massen gange den specifikke varmekapacitet for vand gange delta T, som er den her forskel i temperaturen, der sker. Og vi sætter så vores kendte tal ind her med massen af vand og vores specifikke varmekapacitet for vand gange vores 8 grader, fordi det var ligesom det, der sådan skete heroppe i de her to, at det var med 8 grader, det ændrede sig. Og så får vi så det her tal, som vi lige skal have skrevet i joule, fordi at vores energi, det er det her tal i joule. Og det gjorde vi ligeledes som i forsøg 2, med at sætte de tal ind, vi så havde i forsøg 2, som er så dem, der står hernede under. Og ja, så tog vi så den her med vandet afgiver varmemængden til is, og den hed så E afgivet, i lige med massen af vand, ligesom den her specifikke varmekapacitet for vand, og gange vores T-start, temperaturstart minus temperaturslut. Og det er egentlig primært den her bare udover der er skrevet delta T, og det gjorde det lidt mere specifikt hernede, og det er E modtaget og E afgivet hernede. Men vi sætter så vores tal ind igen, og man kan se, at det er så de samme, ligesom, resultater, vi har fået. Men det bringer så videre til vores opgave 3, hvor vi ligesom skulle finde den her isens smeltevarme. Og som man kan se på vores ligning her, der er vores massen af is gange vores isens smeltevarme med til, altså det er den energi, der er med til at smelte isen, hvor det grønne her med massen af is gange vores specifikke varmekapacitet for vand, det er det, der er med til, at man opvarmer smeltevandet for isen, gange så vores temperatur er slut, minus for 273 K. Og til sidst, ja, så dividerer det med massen af is. Og endnu en gang, der sætter vi vores tal ind, som vi har både for ovenstående, og selvfølgelig de her konstante tal. Og ellers så sætter vi det bare ind i vores ligning, og så får vi så vores isens smeltevarme ud som det her tal i joule per kilo, og det vil vi så rigtig gerne have i kilojoule per kilo, så derfor dividerer vi med 1000, og det gør vi så ligeledes hernede, ved at sætte de kendte tal ind, vi har, og så dividerer dem igen, fordi det var det vi skulle, og så fik vi det her tal ud i joule per kilo, og endnu en gang så dividerer vi med 1000 for at ligesom få dem her i kilojoule per kilo. Og vi vidste så, at den teoretiske værdi for isens smeltevarme, det er 334 kilojoule per kilo. Så vi kan selvfølgelig selv se her, at vores 337, det er selvfølgelig tæt på. Men for at blive helt præcis, så tager man den procentvise afvigelse. Og det gør man med den måde, man siger vores målværdi minus tabelværdi divideret med tabelværdi for at finde vores gange med 100 for at finde vores procentvis afvigelse. Og den ligger så på de her 1,12275%, hvilket betyder, at vi selvfølgelig selv har været ligesom tæt på at ramme den helt teoretiske værdi. Og fejlkilder i det her forsøg, det kan
opstod let, fordi vi lavede vores forsøg 3 gange, som vi blev bedt om, fordi som vi så selv fandt ud af, så gik vores første helt i vasken. Og vores nummer 2 var så heller ikke lige så tæt på, hvor vores tredje forsøg, ligesom hvor du har prøvet det et par gange og bliver lidt mere præcis, så kunne vi jo selv se, at det er jo ligesom også det så resultat, der kom tættest på. Så det er bare helt klart derfor, man også skal gøre de her forsøg 3 gange, og ikke kun 1 gang. Men det, der så ligesom kunne opstå i det her forsøg, det er, at vores isterninger kunne ligesom have nået en anden temperatur, eller være for vandet, og så derfor har det ikke været lige så klart. Og for at give en perspektivering, så tænkte jeg på, at man kunne perspektivere til ligesom Grønland, og her hvor isen smelter, og med vandet og så videre. Hvor jeg tænker, at det i hvert fald kunne være brugbart i sådan den virkelige verden, og altså at vide sådan noget her. Så ja, for sådan en anvendelse, så synes jeg helt klart, at det kunne være noget med Grønland, og hvordan isen smelter, og hvad der sker, og med vandet og temperaturen, og ligesom hvad der skal til for, at det sker, og derfor der synes jeg, at man sagtens skulle drage ligesom en parallel til Grønland og isen, der smelter.